Ja. Mærkelig måde at optage et spil på. Nemlig med at optage det med Logitech Capture. Fordi AMD Relive kunne simpelthen ikke gøre det, uden at der var udbrændte farver. Der er en anelse her også, men slet ikke på samme måde. Og hvorfor det er sådan, nå, jeg er ganske enkelt ikke. Men så kom jeg i tanke om det her, og nu kan I nok se, at jeg flyver ganske langsomt rundt om, ja, det er jo the mothership. Sorry. Men jeg synes simpelthen, at grafikken var så flot, at jeg ville altså kunne optage det. Jeg prøver at se, nu kan jeg prøve at flyve herned til undersiden af the mothership. Jeg kan man se hangaren der øverst, og så er der en eller anden gondol nedenunder, som ja, kan det bliver brugt til. Oh, shit! Det må jeg sgu meget huske. Det er ikke sådan, når man skal optage, flyve og tale og gøre ved samtidig. Det er ikke sådan lige. Og der var hangaren så igen. Nu kan jeg prøve at kigge til siden, så wow! Kommer vi op på oversiden, hvor der er wow! Ja, det er ret forvirrende. Så kan man tage gassen helt dag og svæve rundt frit og bare blive hængende. Og så er der en masse rumjunk der. Det er åbenbart fra et slag. Se. Det er fri fantasi og så videre og så videre, men grafisk i spillet, hvis I kan se bort på de små hakkerier, der kommer derovre, der kommer på optagelsen, så er der altså utrolig flot at spille. Altså, jeg har aldrig set noget grafisk så flot som det her. Jeg har altså vildt og det. Og kontrollen af det her lille skib, jeg flyver rundt i, det er jo så en... Ja, det er jo altså en af de der X-Wings fra Star Wars-filmene. Altså, kontrollen er helt eminent god. Ja, den er altså. Og man først lige har brugt et par timer på det. Så... Ja, nu er den også ved at blive... Den er ved at blive for langt, den video her. Så jeg vil standse mit lille skib her. Vi kan man gøre sådan der, så kan det stå der. Og så stopper jeg video. Optagelsen.